I am sailing home again across the sea. I am sailing stormy. Men den gule er nødt til noget, det er større skib. Ja, men nu styrer huset ikke kommet igennem endnu.
Det er stavet forkert, det der, vidste du det? Nej. Hvor skulle der stå? Der skulle stå cannot. Så vil jeg sige, at din optik, den snyder dig. Ja. Det var sgu det. Marina. Sådan en cirka der fra det forreste, der er fra broen af også, og så frem til snuden, ikke? Ja. Sådan cirka midt i, ikke? Ja. Og frem, det er den altså længere end en Emma, cirka. Okay. Jeg husker, at Emma lå inde på... Hold kæft, de røvens kælder, mand. Den skulle være små 500 meter lang, men det ser bare ikke. Det syner bare ikke af noget herinde fra, men... Hvis jeg kan. Oh. Men jeg tror mig, at det er det. Ja. Nå, vi kan nok godt tage den i ro. Ja. Jeg er hjemme fra, ja. Det er du helt sikker. Og jeg skal da i Netto også. Er du på cykel? Ja. Ja.